For ikke så længe siden var vores liv fri for den digitale påvirkningslinker. Vi legede udenfor, vi gik i seng til tiden. Vi var sunde og stressfri. Men i dag kredser teknologien om os. Vores arbejdsplads, vores hjem og endda vores kroppe er forbundet gennem vores telefoner, smartwatches, wifi og meget mere. Hej, mit navn er Augustine, og i dag vil jeg gerne tale om noget, vi dagligt bliver udsat for, nemlig elektromagnetisk stråling, også kendt som EMR. For nogle år siden havde folk kun en telefon og måske en bærbar computer. Nu går vi rundt med flere enheder døgnet rundt. Undersøgelser har vist, at vi på et hvert givet tidspunkt er udsat for mindst 3 enheder og endnu flere derhjemme. Men hvorfor er det et problem? Er teknologi ikke ment som noget, der skal forbedre vores liv? Her er problemet. EMR er en usynlig, men konstant kilde til lavfrekvent stråling fra alle enheder, som kan være skadelig. Din smartphone, ure, wifi, bærbar teknologi, køleskab og endda stikkontakter udsender EMR hele tiden, og det vækker bekymring for vores langsigtede sikkerhed og sundhed. Verdenssundhedsorganisationen har klassificeret EMR som muligvis kræftfremkaldende, hvilket betyder, at det potentielt kan forårsage kræft. Sundhedsprofessionelle som Dr. Savindar har udtrykt bekymring over de potentielle bivirkninger af EMR, især fordi børn er meget mere sårbare. Børns hjerner, som for eksempel hypothalamus, har en tendens til at absorbere 1,5 til 2 gange mere elektromagnetiske felter end en voksen. Men hvis du ser på et barns knoglemarv, absorberer det utroligt 10 gange mere elektromagnetisk stråling end en voksen. Hjernen er meget mere absorberende, regnet er tyndere, og fordi den relative størrelse er mindre, vil dit mindre væv absorbere mere end det større væv, hvis jeg giver dig den samme dosis. Det første, du skal gøre, er at holde apparatet, der udsender strålingen, længere væk fra dig, som for eksempel mobiltelefoner. Sluk for alle stikkontakter, når de ikke er i brug. Nummer 3. Du kan bruge elektromagnetiske feltharmoniseringsapparater, som vil balancere bivirkningerne af stråling fra apparatet. Nu hvor du har hørt fra en ekspert, lad os se EMR i aktion. Her er nogle af mine uundværlige ting, som jeg er sikker på, at de fleste af jer også er afhængige af. Computeren, en tablet, telefonen og en bærbar computer. Dette er en strålingsdetektor, og den måler, hvor kilderne til stråling er. Når målingen er over 200, er det ikke sikkert. Lad os tjekke det. Computeren viser over 200, hvilket betyder, at det ikke er sikkert. Hvad med en tablet? Den viser over 1000. Det er ikke sikkert. Nu noget, vi lægger så tæt på huden hver dag, det overstiger 1000. Ikke sikkert. Hvad med en bærbar computer, som du bruger næsten hver dag? Over 1000, langt over grænsen. Også ikke sikkert. Dette er et andet værktøj, vi bruger til at opdage stråling. Det kaldes en SDR-detektor. Denne enhed med sin antenne kan registrere strålingen omkring mig. Når jeg tænder for den, og som du kan se, viser det grønne vandfaldsspektrum, at der er stråling omkring mig. Bemærk på skærmen, at det er 72 MHz. Dette er frekvensen, der stemmer overens med vores hjernes arbejdsområde. Se på strålingsmålingen. Vores krop bliver konstant bombarderet med al denne stråling, og det forklarer, hvorfor de fleste af os har svært ved at sove om natten og nogle gange oplever migræne. Jeg vil også have dig til at forestille dig effekten på børn, der bruger timer på deres tablets og telefoner. Men lad os være ærlige. Vi kan simpelthen ikke stoppe med at bruge teknologi. Det er alt for vigtigt. Men hvad nu hvis jeg fortæller dig, at der er en simpel måde at beskytte os mod EMR på? Dette er M-Guard, en miljøharmonisator, der beskytter dig mod stråling uden at forstyrre den normale brug, alle enheder i dit hjem. Lad os teste den. Tillad mig at introducere Jerome, min Guard-kollega, som skal lave demonstrationen. Han tænder for detektoren, og når han nærmer sig computeren, kan du se målingen, den er over grænsen. Okay. Nu tester vi telefonen. Og som du kan se,
er målingen også over 1000. Nu med M-Guard i hånden sætter jeg den i om 3, 2, 1. Lad os tjekke målingen igen. Den er 0, 0, 0. Okay, jeg tager den ud igen. Okay, læg telefonen fra dig og gå så tæt på computeren. Der er en måling. Nu sætter jeg M-Guard igen om 3, 2, 1. Igen, målingen er 0, 0, 0. Nu med M-Guard behøver du ikke at gå på kompromis med teknologi eller komfort. Du kan stadig leve frit, velvidende at du stadig er beskyttet. Lad os nu vende tilbage til SDR-detektoren. Når han tænder for detektoren, vil jeg have, at du lægger mærke til 2 ting. Det ene er lyden, og det andet er det grønne vandfaldsspektrum. Med M-Guard i hånden sætter jeg den i om 3, 2, 1. Lyden er væk, og for det andet er det grønne vandfaldsspektrum nu blevet til et blåt vandfaldsspektrum. Hvad det betyder, er, at M-Guard har harmoniseret strålingen i vores omgivelser. Jeg vil tage stikket ud igen. Hold øje med detektoren. Sætter den igen. Sådan, og det her er en game changer. Tak, Jome. Med M-Guard får du og din familie ro i sindet, fordi vi nu er i en EMR-fri zone. Måske er du sund og rask og det hele. Det er fedt, men jeg vil have dig til at forestille dig 5 år ude i fremtiden. Du vågner op til en smuk morgen, men du føler, at noget ikke er, som det skal være. Du rejser dig op, og du mærker et enormt pres i hovedet. Med tiden påvirker det din hukommelse, søvn, sanser og præstation. Du lever med det som den nye normal, måske på grund af manglende bevidsthed eller uvidenhed. Din familie omkring dig er meget bekymret, og de opfordrer dig endda til at få lavet en MR-scanning. Som jeg nævnte tidligere i min video, kan konsekvent og langvarig eksponering for EMR være kræftfremkaldende. Nøgleordet her er konsekvent og langvarig eksponering. Her er sagen. Du kan leve dit liv som normalt, ikke gøre noget, afvise stråling og bare leve videre, som du plejer. Hvis der sker dig noget slemt, kan det være for sent til den tid. Du kan ikke gøre det, der er sket med din krop om. Eller du kan bare bruge 2 sekunder på at sætte din M-Guard til, og det kan spare dig for bunker af lægeregninger, som selv forsikringen ikke kan dække. Som man siger, forebyggelse er bedre end helbredelse. Vi kan ikke se stråling, men vi mærker det i vores energi, vores søvn, vores stress. M-Guard skaber et sikkert område på 8 meter. Den er lille, men den beskytter det, der betyder mest dig, dine børn og dine kære. I en verden, vi ikke kan kontrollere, har du stadig et valg. Hvis det her talte til dig, så tag kontakt til den person, der delte det med dig. De bekymrer sig, og det burde du også gøre. Jeg er Augustine. Pas på dig selv, beskyt dig selv og hold dig sund.